at pandabjørnen er ved at uddø. Ja, men den gider ikke at formere sig i fangenskab. Skal det ikke bare sige dens egen skyld? Se mig, jeg er panda. Jeg gider ikke knæppe. Jeg gider sidde på min fede røvrede barhus hele dagen. Ja, sådan en kæreste har jeg også haft. Det er ikke den pels at uddø. Hvor dum er du også? Undskyld, jeg spørger din sort-hvid flæskebjørn wannabe bamseluder. Hvor dum er du at kamuflere dig i sort og hvid? Du bor i en herregrønskov. Er du dum? Har du troet, det ville gå godt i længden? Ja, hvis jeg bare ser helt stille, så tror jeg nok bare, at jeg er et superoplag. Skål af! Men som plejer jeg tænker på det. Det var en opgravide, vi går til landsted. Det går med tiden og lærer det så. Jeg vil ikke bare elske hende nu. Der er altid en pige og en sporvogn. Der kommer altid en sporvogn og en pige. Du får magtens tryk, du får med, at du kan gøre som du vil. Så står vi her og deler på hinanden. Og jeg falder, når jeg skide, det var jeg bare, jeg skrev. Sige goddag. Goddag. Hallo. Kan du sige goddag? Goddag. Goddag. Kan du så fortælle en rigtig god historie? Hvad skete der så? Og så skete der et fjern, så der kom og ulede og skyd en fyrværkeri. Okay. Og hvad så? Skal du tage et billede af mig? Jeg tager godt billeder, du fortæller videre. Vil jeg godt se? Jeg filmer dig, Malou. Bare. Jeg føler en top af New York. Kælder fra morgenstunden. Hverdag er lidt ligesom nytår. Yeah, vi spiller i radio. Minder mig om dig på den gode måde, som blev en pludselig til to. Her på min vej op. Glædelig jul! Glædelig jul, Josef! Vi håber, at du bliver rigtig glad for gaven, og I får en fantastisk tur. Hej! Glædelig jul, Josef! Fine! Det er en dejlig dag, og tillykke med Jesus fødselsdag, og jeg håber, du får en rigtig dejlig aften. Hej! Ja, men det gør jeg. Hej!